alle sammen op, velkommen til den video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Box PvP. Og det bliver simpelthen public, og vi kommer til at spille mod en masse mennesker. Og problemer med public er, at enten så må man sådan nogenlunde spiller, rigtig gode spillere, eller dårlige spillere jo. Og jeg vil gerne møde sådan nogenlunde til gode, men nogle gange så er folk bare flitter af det. Men ja, og der er nok mange, der tænker, William, hvorfor har du ikke uploadet? Og jeg ved godt, der er gået sådan en uge, siden jeg uploadede. Jeg tror, der er gået 8 dage, 9 dage eller sådan noget, siden jeg uploadede. Og grunden til det, det er simpelthen, jeg har ikke haft tid. Jeg har haft skole, som jeg skal komme tilbage til. Jeg har bare ikke lige haft tiden til at kunne uploade. Og så har jeg spillet med nogle af mine venner meget. Haft lidt mig selv tid. Yeah. Så ja. Og det må jeg virkelig undskylde. Mechanics-videoen, som skulle have været ude i onsdags, den kom så heller ikke ud. Jeg havde ikke tid, fordi at det er en af de videoer, der tager allerlængst tid, men det er jo også en af de videoer, der får allermindst feedback. Jeg kan lige tjekke det op. Jeg tjekker det op til slutningen, hvis det bliver nødvendigt. Men jeg tror, at når jeg er færdig med den, altså hvor lang tid det tager med optagelse og det hele, 3 timer nok. Og når den simpelthen får så dårlig feedback, så er det ikke det værd, føler jeg. Så føler jeg det for meget i forhold til hvad jeg ellers skulle lave. Så jeg er gået lidt død i det koncept. Det må jeg sige. Okay, jeg laggede helt ekstremt meget der. Det undskylder jeg virkelig mig for. Jeg tænker, vi hopper direkte ind i næste game. Boom. Og så er vi kommet ind i andet game, hvor jeg forhåbentlig kan gøre det en lille bitte smule bedre, bare fordi sidst der var det sådan rimelig forfærdeligt. Indtil videre så ligner det, at jeg er rimelig død, fordi jeg stod squished ind imellem 2 personer. Kan jeg dog lige måske få et godt hit ind på ham her, vil det være rigtig nice. Fordi det vil give mig lidt frihed. Okay, jeg bliver nakket bagfra, og det er rigtig ærgerligt. Hopper ind til 3. runde, og jo, det skal det siges, vi tager 5 runder. Og ja, I'm so sorry. Ja, det går bare dårligt. Og så er vi kommet ind i runde 3. Og jeg tænker, at jeg kommer til at spille lidt mere, hvad kan man sige, aggressivt nu her. Og så kommer jeg til at køre lidt på en person, for jeg føler, at de andre gange, der har jeg ikke blevet teamet op. Det er jo ikke et team. Det teamer jo ikke mod mål, men jeg er i hvert fald blevet nakket sådan fra hver side. Og derfor så bliver det sådan rimelig svært i sidste ende at sådan gøre noget overhovedet. Så nu kommer jeg bare til at prøve at spille lidt mere aggressivt og være sådan ham, der sådan tager de der fra begge sider-agtige kampe, you know. Som for eksempel her, hvor jeg går ind og tager der, og hvor jeg bare går væk her faktisk. Og han læser mig. Hvor er folk gode, mand. Det er da crazy. Nå, lad os hoppe direkte ind til runde 4, og så lad os håbe, det bliver en lille smule bedre. Okay, sorry, jeg ikke lige fik en introduktion der. Ja, det var selvfølgelig bare ind, sådan, så det var det der ikke, men ja. Jeg er ret glad, fordi det er ham, der sådan dræbte alle andre sidste runde, og han så grinede på og sådan noget. Så det er rimelig nice at få ham ud, sådan, så der er måske en lidt større chance, fordi vi nu har den bedste person ud af lobbyen. Jeg vil gerne være oppe på high ground altid.
hans væg. Gør ligesom ham. Han holder også ude. Vi holder ham ude. Sådan er det. Og et dub. Og det er super nice. Og lad os gå direkte ind til 5. og sidste game i denne episode. Okay, så nu er vi kommet ind her. Og alle spawner åbenbart væk fra mig, som om jeg bare skulle være ham, der stod i hjørnet og ventede. Men jeg har valgt at tage over til dem. Bare fordi action. Jeg kan godt lide action. Ja, det kan du ikke lide, hva'? Han er god til at læse mig, synes jeg. Jeg synes, han læser mig hele tiden. Nice. Og det var simpelthen det. Alle de 5 episoder. Vi ender simpelthen med 2 dubs til sidst. Og en rimelig dårlig start. Men det blev simpelthen bedre, stille og roligt hen ad vejen. Men hvis I tager for det som er på den her video, hvis I kunne lide, må I meget gerne smide et like. Og hvis det her boxfight det er et fedt koncept, så subscribe og skriv en kommentar og vær glad og have en god dag. Hej.